Der har været lidt vand heroppe. Ja, det har det sgu også. Det er da ikke helt dumt. Ja, så er vi ankommet til Vemmegård. Sådan helt midt på dagen. Det er jo helt utroligt. Men lidt træt efter en lang køretur. Med nogle korte ophold på en 20-25 minutter, hvor man lige fik en ordentlig skraver. Men jeg snakkede med en oppe på gården, der siger, at der har været et indigt fiskeri på grund af meget, meget lidt vand. Og så også er temperaturen der helt nede, 7 grader. Så det ser ikke sådan lige. Vi vil lige hygge med lidt kaffe og lidt pølser og lidt wienerbrød. Hvad siger du? Nå ja, så er det klart. Nej, det er det. Ja, så det er jo faktisk første dagen, vi fisker. Ja. En laks taget på tur nummer 2. Kanon. En pæn en på en 4 kilo. Ja, så står vi over på. Hvad er det for at slippe den der line af fingrene, jeg havde på? Se. Så kan man altså lige se op. 4 meter op eller sådan noget. Og isen, så skal man skrave bakken af træerne. Der har været høj isgang. Ja, så står vi hernede ved elven på en simpelthen solbeskinnet dag. Fuldstændig blå himmel med lidt slørskyer. Og ja, temperaturen er nok en 20 grader. Korte bukser og bare mave. Rigtig lækkert, men det er varmt, at vi ikke er ude. Ja, så har vi flaks i den igen. Rigtig godt på Kristrynen. Nydelig fisk på cirka 7 kilo. 7,5. Haft det med flot, Peter. Okay. I et kanon vejr med simpelthen. Prøv lige at se en gang. Hvor meget mere kan man få? Vi kan ikke få langt mere. Jeg vil satan ikke. Michael Jensen. Super fisk. Sådan. 4 minutter. Så gør vi det. Vi tog røven på den. Jeg er slet ikke klar over, den var. Flot. Ja, så ligger den oppe i båden. Pæn laks. Hvor er man ude? God størrelse på. Det er simpelthen. Den fik Peter godt, den der. Ja. Så ser vi en glad mand. Kom ind på gårdspladsen. Med en laks og hans fladfisk. Det er gået rigtig godt. Så kan jeg hjælpe lidt på det. Skal du huske ikke at veje fladfisken med, jo? Helt med fladfisk og det hele. Så sidder lige ude på fjellet, og så ligger der bare et kæmpe regnvejr op over fjellet.
med en regnbue, der bare siger spar 2. Nu prøver vi lige at følge buen rundt her. Den er helt enorm. Der er cirka 400 meter, 500 meter mellem enderne. Kanon flot. Det er mærkeligt at tænke sig til, at klokken er 12. Vi holder lige en pause. Så står den glade fisker med sin laks. Flot laks. Omkring 8 kilo, jeg tippe på. Måske 9. Hvem ved. Flot mærket fisk. Super fight. Michael, hans adrenalinpumpe, den kører de næste par timer. Han får ikke sovet i nat. Hvad siger fiskeren? Kig til kameraet. Og vi lige skal have en enkelt glas rødvin. Et enkelt glas rødvin, siger fiskeren, og jeg har fået sokkeøl.